gør det. Yes, Karl! Ja, Mikkel! Rolig, vi er klar. Vi er klar. Indunder. Nej, Eli. Nej, Eli, vente, Karl. Mikkel, klar. Karl. Amin, stå op. Bare bliv, Eli, du er fri. Bare bliv, Eli. Nej, ikke op, bare bliv, Eli. Kom, Røg! Ej, Michael! Kom bare lidt ud, venstre fjert. Ja, så er vi der, kom! Kom næste! Malte! Kom nu med, Zach! Kom nu! Mikkel, ikke så langt ned. Klar på at springe ind. Bevægelse! Kom, Armin! Ethan! På plads! Amin. Mikkel! Eli, Karl. Kom, Ethan! Bundet længere ned, og så åbne op i stedet for det her. Kom op, Eli! Nu er Eli, godt arbejde. Eli! Mikkel, det er rigtigt! Vi mangler vores tier! Sæt ned og stå! Kom bare, Karl. Tæt lidt til dig på, Karl. Så ligger vi 2 frie, mand. Eli, du får ikke noget. Du bliver nødt til at komme videre, Eli. Kom op! Få du med, Ethan! Luk det! Få det! Eli er med! Gør det! Rolig, Christo. Eli, du er helt fri. Kom bare ned, Eli. Yes. Karl, så min fuck det. Karl er fri! Nej, gør det ikke. Tæt på, Eli. Nej til dig, Jeg så bare det her. Amin, der er bagrum, Amin! Kom med alle søge, vi har rigeligt til at søge.
Gutter, kig nu bagom! Elle bliver. Frost op! Amin, gør det, Amin! Afsted på det. Amin! Jeg skulle springe. Ja, det er rigtigt. Følg med, Weber! Ja, driv det! Afsted, Amin, afsted! Hey! Ethan! Men! Amin, han har løbet på Glem dig. han er Eli. Når han træder ned, kom igen, så følger han med, så er han dybt i sprint bag. Hey, fast, og Christo! Kom ind! Nej, igen! Fast over, spil igen! Rolig! Ja, tidligt på Amin! Løft ned, løft! Ja, det er glimrende, Karl. God bold, Christo. God variant. Gør det, Karl. Der er lukket. Kom Amin. Beskyt den, Karl. Ja, tak. Beskyt den. Rolig. Glimrende. God beslutning, Karl. Opstræt. Ja, tak. Smukt set på det. Ro på. Lige der, Dogus! Lige der! Nej, lige der! De har en sektor, der hele tiden går og følger med. Men det vil sige, at de mangler en højere op i banen. De har overtallet der. Ja. Eli nu. Yes, Amin klar. Ja, fast. Glemmer Amin. Bunde. Og så Amin direkte. Ja, og så giver ham du bare. Ja, afsted, Mikkel. Løft dig, Christo, løft lidt. Frost, løft op. Luk det. Mikkel, bliv op. Jamie, du spiller imellem. Jamie, op imellem. Ja, Vitus. Gør det. Vi er der. Følg med bundet. Ethan, følg nu Ikke med! Frost lidt over. Hold med de der klide. Frost. Det er anden. Frost. Når vi går mand hernede. Ja, når vi går mand. Hyggeligt. Bare træd et par skridt længere over. Det er fint, du har styr på ham der. Men hvis vi bliver sat, så har vi bagrum. Tak. Mikkel, jeg skal bare træde lidt længere ud. Men Mikkel, du skal stadig være klar på rummet foran dig her. Retur her! Kom her, Jamie, fald med! Glimrende Mikkel og Amin. Glimrende returløb, Amin. Det er fornøjelse. Rolig hvil i det. Amin, så går du bare ud. Du skal ikke helt op. Du skal bare ud. Amin, du får højt op på linje med Jamie. Yes. Nej, Karl, det er ikke dig. Eli, bare gør det. Eli. Høj! Hold i dig! Vitus, du spiser! Venter, kan du spille? Jeg synes, du stiller om der. Karl. Det er ikke angriberen i boldsiden, der presser. Jeg tager det bagfra. Ned af min linje med Amin, du får højt op.
Og så lidt bredere, og så lidt bredere. For der er ingen i halvderummet. Og så længere ned, bare længere ned. Rolig. Når kanten han presser, det er ikke dig, der skal stande op, det er angriberen til modsatte side. Mikkel fortsætter, du bliver stående. Ja. Så angriberen i boldsiden bliver stående og lukker sekseren. Løft! Anbold! Kom bare, Eli! Yes, kom bare, Eli! Opskyt den! Nej! Ja, Mikkel, spring! Kom, Mikkel! Jeg starter herude. Hvemmerne, Jamie! Sæt det på det smaller. I højere op, yes. Ja, Amin, bare Amin. Åbn op, Gunne. Brug tid fornuftigt nu. Amin længere ned nu. Jamie. Ja, Eli, løb. Eli! Igen, Vitus her. Aktion, Vitus igen. Gunne, åbne op. Gunne. Kom bare. Ja, rolig. Ikke for langt ind, Amin, ikke for langt ind. Du står rigtig højt. Længere ud nu. Bare, du står rigtig højt. Nej, Eli. Yes! Bang, Eli! Nu må du gerne springe, Eli! Bag i min! Glemmerne, Eli! Ikke for tidligt, Eli, ikke for tidligt. Christo! Fedt, Lille! Sæt ud! Det er John! Kom, Malte! Glemmer det, Fili! Fortsæt gennem Pascal. Yes. Få nu med ind over! Kom nu! Yes, Amin! Keeper, Viton! Ja. Kom nu! Vi skal have noget rum og ramme deroppe! For han har kuglen i rum! Er du
Fint, Philip, fint. Højre, Sepp! Højre! Kvalitet! Vitus, bare lidt over, bare lidt over. Rejs Bare lidt lidt over. venstre! Rejs lidt venstre! Luk den! Der, Philip! Der, Philip! Kom så, Weber! Weber, kom der! Overlap! Bunde, du får længere ned, Bunde. Du kan ikke spille. Bunde, prøv at se den afstand, der er her. Men du er slet ikke klar til at spille den bold. Ja, og så Bunde, og så Amin til dig. Bunde, eller Amin direkte. Ja, der vi mangler Eli. Karl er fri. Vente! Gør det. Ja, tættere på, Bunde. Glemmerne. Eli, vente via midten. Prøv lige at se, om du kan se nedefra og op. Det er lige at styre på Sepp. Det er 3-4 meter hver gang. Amin klar til underlap. Godt, Frost. Længere ned, Amin. Præcis som sidste kamp. De har en 9'er, der bare markerer ud. Ja, tak, Testo. Ja, spring over. Weber! Prøv at se, om du kan springe over. Vending via 6'er. Ja, vende. Afsted. Og træd op igen hernede. Træd op igen. Helt op. Træd op. Ja, det er glimrende. Rolig, Amin, rolig. Hold op, fri. Rolig, Amin, rolig. Bare have øje på det. Mikkel, yes. Eli i kampen her. Jamie ind. Ja, yes. Over til Vitus, Jamie. Jamie, over til Vitus. Nej, Weber bare træder over. Et og tid. Kvalitet, Amin. Ja, Vitus, Jamie, sådan der. Ud igen. Det er fint. God bold, Amin. Weber. Når der ikke er nogen, så bare træd op. Så vi står 4 hernede. Bare træd op i det der helt op på feltet, hvis der er. Yes. Og brug tiden. Jamie hjem. Brug tiden. Læg over. Vitus, kom her, høj. Under Vitus. Op og luk det. Amin, du har til venstre for dig. Ja, Eli, du følger. Victor, kom ud. Kom bare, Frost. Vær klar herinde, Frost. Næste afstand. Beskytte, Karl. Det er det der, Amin. Ind i. Kom bare, Mikkel. Ja da! Så var det! Rolig, Karl. Sæt det lige nej, hvis du kommer ned. Sæt det på det. Klar gerne, Eli. Nej, ikke for tidligt, Eli.
Glimrende, Eli. Det er godt. Yes, Eli. Lad os se Eli! Ja, tak. Eli, det er fornøjelse, Eli, det du har gang i. Glimrende. Tæt på, Vitus! Tæt på, Vitus! Karl, tag den til dig, Karl. Tag den til dig, det er en svær detalje. Riber ned! Yes, riber ned! Gå for højt op, de tør ikke spille ham. De tør ikke spille ham, Amin. Meget bedre, meget bedre. Og så lidt bredere, så lidt bredere. Mikkel, klar! Ikke for tidligt, Mikkel! Yes, nu ligger den. Nu! Karl, klar! Karl, klar! Ikke der, Eli! Ikke der, Eli! Gør det! Yes, få det! Cut! Eli, det er ikke der skal op der. Det er fjerneste angriber. Ja, skub op, Eli. Skub op. Yes, Mikkel, klar. Ikke for højt op. Yes. Amin, åbner op. Få det ud. Yes, Jamie. Yes, Bevæg op foran! Venstre! For tidligt, Karl. Det er for tidligt, Karl. Udmærket. Hey, FB! Yes! Højre! Ej, få det længere ned. Karl, ind. Mikkel lidt ned! Op, Amin. Jamen, Karl, gå ind. Ind. Og så Karl går ind. Amin bliver vundet til dig. Pesto, nej. Yes, kom op. Amin. Yes, hey, det er en dårlig bold. Var du vågen? Rejsi! Marco i opspillet! Mikkel, kom nu op! Ja, driv den! Afsted, Jamie! Hold, det er super godt stemplet op, det der. Super godt stemplet op. Nej, det er Mikkel, vi skal have højere op. Jamie! Alex, vi er nødt til at pointere den her mand. Vi tager ekstra mand nu. Positiv tone, Bunde. Det er rigtigt, hvad du siger, men positiv. Og så bagbolden, rulle bagbolden. Mikkel, klar på, løfter dig op. Mikkel, tidligt går ud. Ja, det der, Karl. Når stopperen han flyver, så er det ikke han, der skal op. Så er han skal være mere aggressiv og komme ind. Frost. Ja, Eli, gør det færdig, Eli. Ja, Samin. Mikkel ind! Vitus, du står rigtigt! Vitus!
tidligt fra Amin. Tidligt fra Amin. Tidligt fra Amin. Yes, udfordrer ham. Karl er med. Karl er også med. Weber, bare løft op! Bare falde på det. Bare falde på det. Indåndet. Kom nu med. Foran på! Løb, Victor! Så er det udsat. Trevligt. Lidt længere op. Sæt. Hvor er der på det? Hold fast i Sepp. Bunny. Her for eksempel. Så kan Frost en smule op. Kan Chris stå over. Kan dig længere ind. Så kan vi frigive Vitus. Chris, du med over. Yes, Chris, du med. Og så frigive Vitus. Så kan vi være der. Kom nu, mand! Frost, den er læst. Det er for højt op, Amin. De når aldrig at spille ham. Amin, det er for højt op. De tør ikke at spille ham. Lad ham. Længere, bare længere ud. Mikkel, klar! Første gang! Kom nu med det! Kom igen! Mikkel! Du skal ikke op på stopperen! Vi vil gerne have, at du spiller bakken! Hvad? Nej! Du skal åbne bakken! Så længere ned på linje! Ind herovre. For mange over centralt. Ja, egentlig kunne finde det her.
Eli, vi mangler dig herovre, Eli. Jamen, så mangler vi angriber nu. Du kan justere det. Du kan justere det, Malte. Bliv højre, Sepp. Jeg står der. Spring over, kom spring over. Kom. Er vi med her? Er vi med? Philip. Bevægelse, kom! Hold bevægelsen! Kom, Sepp! Jamie, start lidt længere tilbage. Hilton! Jamie, start længere tilbage. Kald fysisk længere tilbage. Vi bliver nok meget over. Yes, start, kom nu der. Eli, Amin, hvad gør du i nedfald? Start lidt længere tilbage. Han springer over, Eli! Det kan alle se. Samme situation, Eli. Amin, lad os starte her. Eli. Længere ned. Nedfaldet. Eli, Amin, når Patrick har grebet afsted med jer. Der kommer han! Rajo!
stock market closed today? What time does the U.S. stock market in New York close? Eli bare længere ned, Eli bare længere ned. Kom så, sæt til skud nu. Kom op! Hey, kom op! Kom op! Kom, Amin, Karl op, yes, Karl op! Vitus, spring nu op, Vitus! Greg Lunde, kom op! Mikkel, kom op! Mikkel! Gør det! Afsted vi ind i! Ned! Fortsæt, Karl! Ned midtbane! Kom op! Løfter også, Karl. Det er roligt. Rigtig, Mikkel. Det er det rigtige. Åbn op for ham. Yes, åbn op for ham. Yes, Karl, du møder. Gående. Hold den. Helt op. Get it. God Jamie. Rolig bunden, ikke for hurtigt frem. Bunde, Eli. Christo, herud. Yes, og så Eli herud. Eli. Giv ham den igen. Weber tidlig. Mikkel! Bare spil! Nu var man søgt gennembrud for tidligt. Bare spil! Eli nu! Ja, der skulle du være kommet ned. Videre. Vent, Eli. Nej, Karl, bliv væk. Igen på bundet. Bare for tidligt. Ja, vent. Hey! Positiv start for det fest. Eli. Det er unødvendigt. Han er uden for banen. Det er unødvendigt, det der. Han står uden for banen. Der ligger flise herude. Videre, gutter. Det er med torsk.
Sepp. Længere frem, Sepp. Op, Frost! Frost, op! Op! Og ikke for langt, Sepp. Ikke for langt. Kom med! Hop! Sepp! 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 Kom med op! Fedt, fedt. Gør det, Amin. Gør det, Amin. Eli, vi skal have modsat. Eli, modsat. Yes, Mini! Keeperen! Kom med mænd. På nu. Jeg siger, det er dig. Amin, klar! Eli, du er for langt ned, Ilja. For langt ned, Ilja. Gå ud nu. Yes, og så kom op. Fortsæt, Eli. Yes, August, yes! Nej, Ebbe, den skulle du ikke. Det skulle være byen op. Yes, Amin! Spil Eli! Nej, Eli i foderne af August. Lad os udmærke bold. Hold det ind! Yes, Frost, træd over her. Weber, træd over her. August, frigiv. Længere op. Kom. Hvad laver vi? August! Altså, hold den ind næste gang. Jamen, vi har tid. Weber, løft! Kom nu, Allan. Han kommer i overlappet. Kom, Albert, kom op. Udmærket gennembrud. Godt, Mohammed. Super flot, Mohammed. Eli klar igen. Yes, Eli op. August til venstre. Ja, gør det! Fortsæt, Eli. Kom, Albert. Ja, tak. Hvordan kan han ingenting anker på ryggen? Jeppe, vi skal der ind omkring målet, Jeppe. Træd op, Weber, træd op i det rum. Yes. Eli, kig på Eli. Hvad derinde? Slå den. Hvad derinde? Slå den, Albert. Slå den! Den pres! Ind under, Weber. Frost.
Jeppe! Op på brystet! Ja, Albert, kom bare. Gør det, Amin! Resten med! Gemme lidt op! Jeppe, som siger klar til middag. Yes, Frost! Yes, Frost! Kom ind, Jeppe! Vær nu vågen, gutter! Kom, Jeppe! Klar til at stemme op. Du er for langt ned, Ilja. Du er for langt nede. Du behøver ikke følge ham til dørs. Kom bare. Nej, Albert, ikke for langt ind, Albert! Kom nu derinde! Kom med! Indlægget! Kom med indlægget! Kom igen! Karl, bare kom over. Vitus, bare kom over. Kom igen, E! Glimrende! Du behøver ikke gå helt ned, du snakker om i pausen. Du kan lukke hans linje. Okay? En gang imellem skal du derned, men en gang imellem skal du stå pause klar til det. Det er rigtig vej! Glimrende, Mohammed! Elias! Albert! Venter! Jeppe. Slip dem lidt hurtigere. Så lader vi bare ryg! Spil fremad, spil Jeppe! Ja, godt lavet. Afsted! Hvad så? Skal vi tage den, må vi tage den? Frost, du er dum, mand. Vamos! Ind i faldet, Inja! Næste gang. Kom, Demi! Ingen pres! Kom on, August! Frost ind! Kom, Mohammed! Hjem, Mohammed! Skifter dommer! Det gør det. Den er selvfølgelig noteret, Rønne, det er klart. Jamie, kom i gang! Eli, kom i gang! Jamie. Ikke dobbelttakter, det Jeppe! Mohammed. Kom ud, det der Ilja. Yes, fortsæt Ilja. Yes. Ja, med midtbane. Det der Ilja. Kom bare, yes, go, gutter. August, vende August. Afsted, Amin. Balance!
Simon, hele tiden balance. Problemet er, det er lort her. Må I hive Annie slutspollængerne. Ja. Jeppe, ikke så langt ned. Yes, Emilia! Frost træder over her. Weber træder helt op på ham der. Frost bare lige slip på ham. Weber træder ind her. Brug bare træd tættere på ham. Så du kan være klar på den der bold. Opluk, Jeppe. Opluk. Kun dybt. In the middle, Pope. Jagte Jeppe. Næste, Amin. August op! Yes, August, man! Klar for pres, kom op, på plads! Amin, hurtigt! Driv den med hånden, driv den! Albert! Vitus! Frost. Jamen, det nytter ikke noget. Bare træd op, Bibo. Bare træd lige højere op. Lille. Han er helt alene! Så hiv dog i ham!
tage næste gang. Hvad er det, Jeppe har lavet derude? Jamen Frost, du bliver ved med at søge de der gudafleveringer, kære ven. Og han er alene derinde. Kan vi diagonalt på Amin? Frost, her træder vi op. Weber tager det ind. Weber slår det ind. Yo, what's up? My name is Watson. Yo. Marco, 4-4-2. Vincent spiller helt oppe. Han er god. Ritan, gå helt frem. Fikser de andre. Vi bliver nødt til at trække dem langt. Hjemme arbejde, Karl. Schmidt, fremad. Frem. Albert, Yes, frem. Albert. Ili er der, brug Ili. I ligger mand. Vincent, gå Med helt. derinde. Gør det, Ili, gør det. Ja, det er alt godt. Hjemme arbejde, Ili. Det er fornøjelse. Udværker, Albert. God kombination. I skal bare gå frem. Super flot gennembrud. I skal bare gå frem. Det er 4. Ja, det ligger mand. Vi spiller bare foran. Vi skal bare gå frem. Igen, Rønne! Noget cirkus. Kom bare, gutter, kom! Kom nu mere! Ja da! Er det ordentligt? Lunas, kigger bare lige på den nummer. Eli kanten her, Jeppe kanten. Hey, en mere så! Hey, vær klar derude, hvis det er. Allan! Kom nu! Yes, Eli kanten her, Eli. Sådan! Kom her, Jeppe, kommer til dig. Jeppe, du skal blive der, mand. Kom her, Eli. Eller Karl, yes. Højre! Kom på plads, gutter. Kom, Simon, der på. Victor! Tag hold! Indkald, du tager Næste gang, så er det nogen til venstre. Kom, Dække!
er styr på bag dig, Mu. Der er styr bag dig. Jo, den er god nok. Videre! Jonas! Herover! Anil! Næste gang! Det er i orden, det er i orden. Bare Rønne. Op, kom her, August. Anil, vi har skiftet nu. Kom ned! Gør det! Han trækker! Kom August, med August! Hey! Stop! Der er ikke en linje i forhold til det der. Klar til at stille under, han spiller. Albert tættere på. Yes, Ilja. Yes, Weber. Ja, Jeppe, op til for langt ned, Jeppe. Gør det, Jeppe. Vi er med. Helt tæt, Vitus, helt tæt på ham der, Vitus! Vi er med. Mohammed klar på de lange. Kom nu, mand. Kom, Vitus! Arbejde. Super chef! Og Fiv. Jeg er med, Fiv, hvor? Bare kom med det. Kom, Albert. Yes. Godt arbejde, Albert. Kom on her! Presse! Albert, bagrum! Fint. Ja, to, gør det! Kom, Jonas! Kom nu derinde!